Valget til Inatsisartut 2013 bliver nu for alvor skudt i gang. For lige her og nu er vi klar med det første af 4 store vælgermøder, direkte fra hallen her i Ilulissat. Og med os her i hallen i Ilulissat har vi et super oplagt publikum. Er det ikke rigtigt? Men det er ikke kun publikum her i hallen, der får direkte indflydelse på, hvad kandidaterne i aften skal forholde sig til. I, kære seere, får det også. For I kan gå ind nu på vores Facebook-side. Adressen er facebook.com/Grinersenek. Her kan I skrive det spørgsmål, som I lige præcis synes, at kandidaterne for de forskellige partier skal forholde sig til i aften. Benyt chancen for klart svar på lige det, der interesserer eller bekymrer dig. Og til at svare har vi selvfølgelig et oplagt panel af politikere, der står herover. 2 fra hvert parti. Velkommen til jer. Men inden de får kort her, det hvad I ellers skal vente 75 minutter. Først får hvert parti 1 minut til en kort præsentation. Derefter har vi været en tur på gaden i Ilulissat for at høre, hvad folk egentlig gerne vil have klaps på. Herefter vil vi tage fat på spørgsmål fra Facebook, og til sidst vil vi give mikrofonen til folk her i salen, så de kan sætte dagsordenen med deres spørgsmål. Velkommen til alle sammen. Og velkommen til jer kandidater. Er I klar? Ja. Godt. I har nu 1 minut per parti til at præsentere jer selv. Lodtrækningen har gjort det sådan, at det er Atassut, der lægger ud. Er I klar? Yep. Så værsgo, så er ordet, og nu skal jeg lige have denne her med. Sådan der. Og værsgo. Tak. Kære vælgere, Atassut er et liberalt parti med menneskesyn. Derfor arbejder Atassut med værdier som frihed, tryghed, enkeltes mulighed for at udtrykke sig, enkeltes mulighed for at udvikle sig, enkeltes muligheder for at forme deres eget liv. Frihedsgrader, som vi alle sammen dyrker i Grønland og skal styrke. Derfor arbejder Atassut for at få de mest optimale forhold i Grønland på de basale funktioner i samfundet. Funktioner, som skal rettes op, før tingene kan køre optimalt. Vi vil arbejde for i Landstinget for at et balanceret Grønland, retfærdigt Grønland, og på det erhvervsliv, vi har, som skal have de optimale betingelser. Tak. Tak til Gerhard Petersen fra Atassut. Så er det Gattusi partiet. Værsgo. Tak og velkommen til vælgermødet 2013. Efter dannelsen af koalitionsaftalen i 2009 blev Gattusi-partiets medbestemmelse mere synligt. Dermed gør vi direkte politisk indflydelse på udviklingen i uddannelsen, i erhverv og samfundets økonomi. Vi sikrede de grønlandske folks medbestemmelse over undergrunden. Trods enorme geografiske afstande i forhold til befolkningstallet, blev overtagelsen accepteret internationalt, og vi gør indflydelse på vigtige sager. Tak. Meget fornemt. Så skal jeg lige sige, at partiet Inuit valgte ikke at stille op til det her vælgermøde. Derfor er deres plads tom, så vi går direkte til Demokraterne. Værsgo. Tak skal du have. Demokraterne tror på, at der skal være plads til os alle. Det betyder, at vi ønsker, at alle mennesker glæder sig til at stå op om morgenen, fordi de glæder sig til at leve endnu en dag i vores dejlige land. Vi ønsker et mangfoldigt Grønland, hvor vi som nation er stærke og stolte nok til at rumme alle, som ønsker at bidrage. Vi skal tage gode og forsvarlige beslutninger for vores folk, og for demokraterne betyder det, at vi skal uddanne os. Vi skal tænke uden for boksen, så vi kan skabe vækst i Grønland. Vi skal åbent kunne debattere identitet
og respekterer hver enkelt menneske for den, de er, uanset deres seksuelle orientering, hvilket sprog de taler og deres etniske ophav. Tiden er løbet fra et polariseret samfund. Vi har brug for alle de hænder, der er til rådighed, hvis vi som minimum skal kunne opretholde den velfærd, som vi har i dag. Det betyder inklusion, ikke eksklusion. Det er ikke enten eller, det er både og. Det bliver det. Så er det IA. Værsgo. Tak. Jeg vil indlede med at sige tak til befolkningen fra Inuit Ataqatigiits side og den tillid, I har vist os de sidste 4 år. I år der er der rigtig mange valg, vi skal tage. Vi skal tage valg til alle de politiske forsamlinger, men det er også et valg om vores fremtid. Fra Inuit Ataqatigiits side håber vi, at valgkampen bliver saglig, og den kommer til at fokusere på de udfordringer, vi har sammen, og hvordan vi kan løse dem i fællesskab. Vi har de sidste 4 år haft det politiske ansvar, og vi har vist, at vi tør tage beslutninger, der er ansvarlige, og ikke kun tage de lette beslutninger, men også de beslutninger, der kan være svære. Og vi håber, at vi får lov til at fortsætte vores arbejde og sikre, at der også bliver råd til velfærd i fremtiden. For det er det, det handler om for Inuit Ataqatigiit. At der bliver råd til skoler, at der bliver råd til sygehusvæsen, og at vi sikrer næste generation. Og det er det, vi håber, valgkampen kommer til at handle om. Tak. Tak til IA, og så er det Siumut. Ja, god aften alle sammen. Vi glæder os rigtig meget til at komme her og høre på, hvad I har at sige, men også samtidig, vi har glædet os til at komme med vores input til, hvad Siumut vil i Inatsisartut den kommende nærmeste tid. Siumut går til valg på indførsel af afgifter til vores råstoffer, der skal bringes ud af landet. Det skal ikke bare stå i lovgivning som en mulighed, det skal stå lovfæstet. Vi går også til valg på mere og større udnyttelse af vores økonomiske fiskerizone. Vi skal have fundet flere udnyttelse af nye arter inden for den nye, eller baseret på klimaforandringens nye muligheder, som for eksempel makrellen. Grønland synes, at det er på tide, at vi får udvidet vores økonomiske områder, som baserer sig på udnyttelse af vores havvande. Vi går til valg på større tilbud til vores unge, som også særligt lægger vægt på de mange børn, som trænger til at blive set ekstra på i folkeskolerne. Vi glæder os til en rigtig god aften. Tak til Siumut. Tak til partierne for denne korte præsentation. Selvom det er et vælgermøde, og vi har folk til stede her i salen til at stille spørgsmål, så har vi også været en tur på gaden i Ilulissat. En af dem, vi mødte, var René Weidmeier. Hør her, hvad han vil spørge om. Der er flere ting, jeg godt kunne tænke mig, de drøfter. Et af punkterne er uddannelse, altså hvordan hjælper vi unge mennesker, der på en eller anden måde er, droppet ud af folkeskolen, og ikke rigtig ved, hvordan de kommer videre. Vi har et tilbud her fra Birgerasafik, men at man også tilbyder dem andre uddannelsesmuligheder. Og så ved jeg af egen erfaring, at der er mange dygtige musikalske unge mennesker her i byen. Og hvad jeg ved af, så er der ikke musikalske uddannelsestilbud rigtigt til unge mennesker her i byen. Det kunne også være godt, at man drøftede det. Jeg tror, vi hørte det alle sammen. Der var et spørgsmål omkring uddannelse, og vi har haft store problemer, specielt i folkeskolen. Mange af vores unge mennesker lærer hverken at læse, skrive eller regne på et niveau, der gør dem i stand til at få en videregående uddannelse. Anton Frederiksen, hvorfor er det sådan? Ja, først og fremmest mange tak for spørgsmålet. Og det er indlysende, at det er et kæmpe problem, vi har her i Grønland med at uddanne vores unge meget bedre, end vi burde gøre. Vi ved, at en af problemerne er netop de sociale forhold, også i skolerne, hvor mange af elever desværre i en klasse forsinker uddannelsen, netop fordi, at der er simpelthen alt for meget sociale problemer, som lærerne må tage sig af, og forsinker desværre undervisning i folkeskolen. Derfor er vi i Kandidatarpartiet parat til at gribe ind sammen med kommunerne, og at
være med til at ansætte sociale uddannede personer til at støtte lærerne i at komme videre i uddannelsen på den måde. Jens B. Frederiksen, I har jo siddet og sidder på det her resortområde. Vi taber jo flere generationer på gulvet, og det har jo foregået i en lang årrække. Der er vel i høj grad brug for en gennemgribende reform af hele området, er det ikke rigtigt? Det er fuldstændig korrekt, men derfor så har Naalakkersuisut faktisk også foretaget sig en del ting. Noget, der er stor fokus på i øjeblikket, det er netop de 16-18-årige, den kæmpe restgruppe, som der er, hvordan man gør noget ved den. Der er mange, der kommer ud af folkeskolen, og som ikke rigtig kommer i gang med noget. Og noget, man nok må indrømme, det er, at vi har ikke rigtig vidst, hvor de er henne, hvor bliver de af, og hvad sker der med dem. Og det er utrolig vigtigt at få det kortlagt. Samtidig så skal man så have en masse forskellige initiativer for at få gang i dem. Der kan man tale om forskellige uddannelsesmuligheder, men der har for eksempel også kørt et bootcamp i Nuuk, hvor man simpelthen tager folk ind og får dem igennem nogle forskellige ting, som gør, at de bliver mere rustet til at komme ud. Derudover så skal man også, og der har Anton jo nok ret, fokusere lidt på det noget tidligere, nemlig ved at have flere ressourcepersoner i skolerne, sørge for at samle op på dem på et meget tidligt tidspunkt, sådan så at de bliver færdige med folkeskolen fremadrettet og er i stand til at tage sig en uddannelse. Alle Rahman, det er jo i høj grad et skole- og uddannelsessystem, som Siumut har været med til at bygge op, som et eller andet sted ikke har været finmasket eller, hvad kan man sige, nuanceret nok. Hvad har Siumut, har de en plan for, hvordan man kan rette op på det her? Jeg synes, vi først skal starte med at sige, at der er så meget, der er vellykket i vores skolesystem. Der er virkelig mange gode kræfter, der er blevet lagt i, og vi har et meget, meget veluddannet befolkning i dag i forhold til sidste år. Så hvert år opnår vi bedre resultater på grund af, at vi alle sammen arbejder virkelig hårdt på at sikre en mere uddannet personale og børn. Men derudover, når det har sagt det, så har vi utrolig mange problemer i folkeskolen, og lærernes evne til at kunne løfte et godt stykke arbejde bliver meget ofte belastet ved, at vi har alt for mange børn, som kommer fra socialt belastede hjemme. Det er på tide, at vi erkender, at den del fylder utrolig meget i en skolelærers kalender. Det betyder, at det er på tide, at skolen og de sociale anliggender skal til at samarbejde tættere, end de nogensinde har gjort før, hvis vi skal komme det her problem til livs. Det nytter ikke noget, at restgruppen bliver større. Vi skal have fundet en løsning, og Siumuts løsning peger på, at det sociale område og skoleområderne skal samarbejde meget tættere, end vi har gjort tidligere, og særligt sætte fokus på de børn, som er socialt udsatte. Og så derefter, så tror jeg, at kræfterne kan bruges meget mere målrettet over for dem, men samtidig også for dem, hvor lærerne kan koncentrere sig om decideret undervisning. Så Siumut har bud på flere områder, hvor vi kan gavne og forbedre uddannelsessystemet, end det har gjort tidligere. Bare et godt bud på det er folkeskolen. Marlene Abelsen. Skal der være velfærd til vores fremtidige generationer, eller er der brug for, at vi uddanner dem ordentligt, så de kan tage sig et godt stykke arbejde og få sådan en fornuftig fremtid? Hvorfor er det stadigvæk sådan, at vores folkeskole på den måde halter efter? Jeg tror, at det er vigtigt også først, og som Al-Rahman også fremhæver, at der er jo rigtig mange, der uddanner sig. Og vi skal også glædes over, at det går godt, og vi skal glæde os over den indsats, der er. Men samtidig så må vi også erkende, at alt for mange går ud af folkeskolen og ikke afslutter folkeskolen eller kommer ikke videre i uddannelsesforløbet. Og vi tror, at det er på tide, at vi får kigget på reformen. Vi siger ikke, at reformen skal laves om fra bunden. Vi siger, at der er nogle ting, vi kan evaluere sammen med folkeskolelærerne, som lægger et stort stykke arbejde, sammen med forældrene, sammen med socialområdet. Vi har jo egentlig allerede set for en del år siden, at socialområdet og folkeskolen hænger nært sammen. Og det er jo også derfor, vi har afsat penge til, at der er for eksempel skolefeordninger, sådan så lærerne kan koncentrere sig om at undervise, og der kan være nogen, der tager sig af det sociale netværk, der skal være rundt om eleven. Samtidig så er det rigtig vigtigt, at man prøver at få skabt en fleksibilitet i uddannelsessystemet, hvor man følger den enkelte elev. Med førskoleforordningen har vi jo fået, lovgivning har vi fået det sådan, at der skal være en map på hver enkelt elev.
Vi skal vide, hvor eleverne befinder sig efter folkeskolen. I dag er der omkring et sted mellem 8 og 1200 elever, som ikke er kommet videre i uddannelsessystemet. Vi skal fange dem ind, men vi bliver nødt til at starte med at fokusere på bunden af kagen, og det er folkeskolen. Og jeg er sikker på, at alle kan være med til at støtte op om, at de næste 10 år bliver i folkeskolens tegn. Det er i hvert fald det, vi ønsker i Inuit Ataqatigiit. Hvad med Atassut? Hvordan ser I den problemstilling? Ja, Atassut arbejder på, at uddannelserne skal være langt bedre, end det er i dag. Nu hvor der bliver talt om problemer, børns problemer, så mener vi, at børn ikke vil kunne koncentrere sig i skolen, så længe det ikke sover ordentligt på grund af druk, på grund af seksuelle overgreb. Derfor vil Atassut tage sig af de grundlæggende problemer, samfundsproblemer, vi har, for at styrke befolkningen, så der kan komme bedre uddannelse i vort land. Rammerne skal først og fremmest være i orden. Skolelærersituationen. Vi har igennem mange år udplukket lærere, som er uddannet, men deres rammer har ikke været optimale. De siver ud. Der er skolelærer, som går til andre erhverv. Derfor har vi Atassut støttet de muligheder, der er for, at deres erhverv kan blive understøttet ordentligt. Så mere løn til lærerne? Eller mere løn til lærerne? Eller? Ikke nødvendigvis, men deres rammer skal være mere optimale. I nogle besværlige klasser burde der være måske flere skolelærer, som skal løse de ting. Og en af de ting, vi siger, at det ældre klasse skal genindføres, sådan at de midler, der har været i, eller er i Bøjafisat, de overflyttes til ældre klasse, sådan at det er mere klar til at gå videre i uddannelsessystemet. Juliane Henningsen. Vi vil meget gerne være konkrete i den her debat. Det vi godt siger, det er, at børn i bygdeskoler skal have ret til undervisning, men ikke kun skal have ret til undervisning, de skal have ret til at blive undervist af uddannede lærere, fordi i dag ser vi, at det er dem, der ikke får sig en uddannelse, det er dem fra bygdeskolerne. Og det vi siger, det er, at vi skal give de børn ret til at blive undervist af uddannede lærere. Der er nogle børn i dag i Grønland, der hele deres skolegang ikke får undervisning af uddannede lærere. Så derfor skal vi have en reform, der sikrer, at de børn, de kan få adgang til en undervisning, som det ikke gør i dag. Alra, du har også markeret, eller Siumut. Ja. Der var en udsendelse i 1992 den radioen, hvor de spørger, om vi skal være tilskuere til højt uddannede personer om 20 år. Det er i dag 20 år. De debatterer om den afdødes, eller hvad kalder man det? En digt, som Asger Lyng har skrevet i 1935, om vi skal være tilskuere. Fordi Asger Lyng spørger, om vi skal være tilskuere i fremtiden, men vi skal have vilje for at vise fremtiden, at vi ikke vil være fungeret som tilskuere. Men i den situation, der kommer også i magt nogle år siden, at hvis vi ikke tager fat på de dårligt belastede børn og forældrene med, så bliver det flere og flere med dem der tabte børn. Så det er den sociale indsats, der skal... sociale indsats, ja. Jens B., du har markeret. Ja, altså vi synes, det er meget, meget vigtigt, at lærere generelt får den efteruddannelse, som er nødvendig for dem i forhold til at undervise deres elever. Der er en ret stor efterspørgsel. Der er nogle byer, hvor der er mange kurser, der er andre steder, hvor der ikke er så mange. Derudover så synes vi også, det er meget vigtigt, at for eksempel PPR bliver styrket. Det er vigtigt, at man har den adgang til for eksempel psykologhjælp, som der skal til for at komme igennem. Men ikke desto mindre, så når vi taler om bygder og yderdistrikter, der tror vi faktisk også på, at det er vigtigt, at
der bliver lavet egentlig kontrakter med de skoleledere, der er rundt omkring, sådan så der ligesom kommer noget resultatkontrakt ud af det, netop fordi, at mange af de børn, som kommer ind på skolerne, deres færdigheder, de er ikke helt i top. Og vi tror, ved forskellige tiltag, der kan man altså godt forbedre det her. Så du mener, at man skal ind og holde mere øje med, hvad skolerne præsterer? Jeg tror, det skal ske i samarbejde med lærerne. Jeg tror på, at det er meget vigtigt, at lærernes forening, lærerne, skolerne kommer rigtig meget med i det her arbejde. Men det skal være sådan, at vi forsøger at højne hele standarden. Netop det her med, at lærerne de bruger rigtig, rigtig meget tid på at lege socialrådgiver og lave alt muligt andet end at undervise. Det er det, vi skal væk fra, og det kan vi gøre ved at styrke PPR, ved at gå ind og styrke tanken om ressourcepersoner osv. Anton Frederiksen. Ja. Ja, tak. Vi ved nu, og har vidst meget længe, at der går alt for mange unge mennesker efter efter børneskolen, og har ikke noget at tage sig med hensyn til videreuddannelse eller noget andet. Derfor er det meget vigtigt, som vi hele tiden har sagt, at folkeskolen skal udvides. Det betyder så, at efterklasser må indføres igen. Netop fordi vi ved, at børn, der går ud af folkeskolen, bliver tabt alt for mange. Og vi foreslår derfor i den her valgkamp, at vi skal oprette flere uddannelsessteder, ikke bare i større byer, men eksempelvis i Qaanaaq, Upernavik, Uummannaq og Taswa, Paamiut, Nanortalik og Tasiilaq. Netop fordi der går alt for mange unge og har ikke muligheder for at uddanne sig. Også når vi tænker på de store skala-projekter, vi har i gang med nu, som de unge bør og skal gå mere ind i. Det bliver sidste ord, for vi skal lige tilbage til Ilulissats vintergader. Her mødte vi også en fyr, der hedder Anders Ejstrup Jensen. Her er, hvad han sagde. Jeg synes, at man skulle forholde sig til alt det, der bliver samlet i Nuuk, og så huske på, at der er andre byer også. Vi kan jo se her i byen, der er alt for lidt gang i byggeriet, og det giver arbejdsløshed. Jeg ved godt, de mangler boliger i Nuuk, men det gør vi også her. Arbejdsløshed, hvordan vi kommer det mere til livs, det er nogle af punkterne. Arbejdsløshed, den har været stigende, den har været slået helt op med historiske rekorder i de senere år. Det kan der være mange gode grunde til, men er vi gode nok til at stimulere vores arbejdsmarked, så vi skaber det maksimale antal arbejdspladser her i landet? Alra? Det tror jeg, at det ikke er lykkes. Den her siddende regering har formået at lave en stor forandring, som de har lovet. Det er, at der er skabt utrolig stor arbejdsløshed. Det er en kendsgerning. Det er også en kendsgerning, at yderdistrikterne og mindre byer har fået en mindre del af kagen af grønlandsk udvikling. Det er skævt. Vi har krav på at blive behandlet lige med lige muligheder i samfundet. Det er, hvad Siumut bygger på. Siumut går til valg på, at vores byggepolitik skal spredes i samfundet, for alle har behov for at have krav på en udvikling, lige så meget de større byer har. Vi tror også, det er nødvendigt også at se på, at den enkelte små steder har lige så store problemer som dem, som kommer fra store byer. Derfor mener vi, der skal være en mere ligelig og fair tilgang og fordeling af midlerne til udvikling af samfundet. Når jeg har sagt det, så tror vi også, at det er utrolig vigtigt, at skal vi komme problemstillingen til livs vedrørende arbejdsløshed, så er det meget vigtigt, at hvad vores finansiering via finansloven, hvordan den kommer til at ramme samfundet, og den må kun udformes i tæt samarbejde med kommunerne. Hvad kunne være konkrete forslag til at løse? Ja, vores konkrete forslag bygger på, at vores finanslov skal bygges på, således at den skaber rum til udvikling, også uden for de store byer. Den skal også være fair over for dem, som bor længere væk i Nuuk. Jeg tror også, at vi skal have en regering, som ser tingene med mere fair øjne over for den samlede befolkning, og ikke bare dele af det. Malina Abelsen.
Du har siddet på pengekassen i en længere periode nu. Har du været god nok til at stimulere vores økonomi, holde styr på det og skabe det maksimale antal af arbejdspladser muligt? Altså jeg vil starte med at sige, at man skal jo ikke bygge for at holde folk i arbejde. Man skal bygge, fordi der er brug for byggeriet, og man skal bygge der, hvor aller flest mennesker i vores fælles samfund får noget ud af det. Og det må være det grundlæggende. Vi skal ikke varme vores hænder ved at bilde os ind, at vi skal bygge noget, vi ikke har brug for. Tværtimod, så tror jeg, at vi skal til at tage grænsen eller gå over elven og sige, at vi skal have skabt nogle nye arbejdspladser. Og der er det fra Inuit Ataqatigiits side siger, at vi skal nu være klar til at gå næste skridt ind til at få nogle nye arbejdspladser inden for råstofsektoren. Det er nødvendigt, at der bliver skabt nye arbejdspladser, ellers så kan vores økonomi ikke hænge sammen. Det er den ene del. Den anden del, vi bliver også nødt til at diskutere de arbejdspladser, der så er i Grønland. Er vi gode nok til at besætte dem selv? Har vi et socialsystem, som gør, at man virkelig får lyst til at gå på arbejde, og det kan betale sig økonomisk at gå på arbejde? Jeg kan jo ikke blive andet end en lille smule forundret over, at vi tilkalder ufaglært arbejdskraft til Grønland, når vi har en stigende arbejdsløshed. Lad os tage diskussionen i vores eget land og se, hvordan kan vi få flere af vores egne i arbejde. Det må være løsningen. Og så byggeri, det skal selvfølgelig ligge ud over kysten, men det skal komme rigtig mange til gode. Jens B. Frederiksen. Jo, men jeg synes også, det er meget vigtigt, at man forholder sig til, hvad der er fakta og hvad der er fup i de her sager. Det er sådan, at når vi taler om anlægsmidler, så er det ca. 67% af alle midler, som bliver anvendt uden for Nuuk. Der bliver faktisk bygget rigtig mange forskellige ting. Her der er vi ved at bygge boliger i Ilulissat. Vi har afsat midler til en helt ny skole. Det har vi kæmpet for, fordi vi mente, det var en fejl, at vi begyndte at renovere skolen. Der er skolerenoveringer over hele Grønland. Der bliver bygget alderdomshjem. Der bliver lavet udvidelser til alderdomshjem. I Asiat, der bliver GU udvidet noget væsentligt. Der bliver bygget kollegier. Vi laver alle mulige forskellige ting. Sidste år, der fremlagde vi en boligstrategi i Inatsisartut, hvor vi netop går ind og kigger på, hvad er det, vi skal gøre fremadrettet for at få vores boligstandard op. Der har vi lagt en helt plan for, hvordan vi for eksempel vil komme renoveringsbyrden til livs. Det er sådan, at ud af de ca. 6.500 boliger, som vi har i Grønland, der er de 4.500, de er rent faktisk saneringsmodne. Så er der et par tusind, som har et renoveringsbehov. Det har vi faktisk lavet en plan for, og det gælder for hele Grønland. Og det vil sige, at når det går i gang, så er det bare sådan, at der også der bliver en del forskellige arbejdspladser. Og rent faktisk, så kan jeg også sige, at den boligredegørelse, der blev fremlagt, alle de principper i den, blev stort set tiltrådt af alle partier i hele Inatsisartut. Tak for så det, vi har Jens. faktisk en god plan for det. Anton Frederiksen, har vi været gode nok til at skabe arbejdspladser i Naalakkersuisut de sidste 4 år? Altså, vi må også erkende en gang imellem, at vi burde gøre tingene bedre. Netop fordi vi ved, når vi ved, at der i den senere tid har vi tabt rigtig mange, i hvert fald mindre arbejdspladser. Også med hensyn til, hvad der skattemæssige forhold angår. Vi kan bare se det som eksempel ved sidste Skattedirektoratets besøg langs kysten, hvor flere af mindre virksomheder simpelthen er lukket, netop fordi de ikke kan køre videre, netop på grund af økonomiske problemer. Derfor mener vi i Kandidatpartiet, at vi bør kigge nærmere på disse forhold og gøre det nemmere og mere attraktivt for at fastholde og beholde arbejdspladserne, således vi kan skabe flere arbejdspladser. Atassut er jo i hvert fald historisk erhvervslivets parti. Har I en nøgle til, hvordan man kan stimulere flere arbejdspladser ud af erhvervslivet for eksempel? Ja, det har vi. Fakta er, der er virksomheder, der lukker. Fakta er, at arbejdsløsheden er steget meget kraftigt. Fakta er, at den nuværende koalition har misligholdt Grønland på det groveste på den del angår. Det har ikke stimuleret den del i Grønland. Der er sket folkevandring til store steder. Selvfølgelig søger folk naturligt til steder, hvor der er arbejde. Det er naturligt nok, men
Man kan ikke blive med at se, at der er nogle områder. Hvad skal man gøre ved det? Ja, man skal gøre det, at man spreder, selvom der er gode forklaringer hen ad vejen, men man skal sprede milerne ud i kysten. Grønland er ikke kun i Nuuk. Den findes også i Ilulissat. Men som vi hørte, 67% bliver brugt uden for Nuuk, så der er vel Jo, men der bor kun 17.000 i Nuuk også. Hvorfor skal de bruge 35%? Sådan kan man også vente om. Vi siger i Atassut, der findes også byer, yderområder, hvor de trænger virkelig til. Hvis de bliver stimuleret, så kommer erhvervslivet frem. Man skal stimulere for, at de kommer tilbage. Vi kan ikke blive med at acceptere, at der sker folkevandring fra yderområderne til store steder. I får lige en hurtig kommentar på det, der kom her. Malina, hvad siger du til det? Altså, må jeg for det første kommentere på, at Atassut, som siger, at vi har misligholdt landet. Tværtimod, vi har taget ansvar. Vi har gentagne gange afsat millioner af kroner til arbejdsløshedsindsatsen. Jeg vil gerne spørge Atassut, om de næste finanslovsforhandlinger, om de gider at være med, fordi sidste gang udblev det, og det synes jeg ikke er ansvarlig politik. Man skal komme til de politiske forhandlinger, når man gerne vil gøre en indflydelse. Det har de ikke gjort, så det håber jeg, at vi får et svar på. Vil de komme til de næste forhandlinger i Inatsisartut? Vi bliver nødt til at stoppe her og gå videre til Facebook, hvor spørgsmålene vælter ind. Jeg har lige lidt problemer med at få det frem, men jeg har skrevet et ned her. Det kommer fra Karen Marie Nathansen, der spørger til alle partier. Hvad er netop dit partis mærkesager, som I vil prioritere allerførst? Nu er det første vælgermøde, så det er måske et meget godt sted at starte. Hvad er jeres mærkesager? Skal vi starte med Qadussiratiyet? Det er ikke hele valgprogrammet, vi er ude efter her. Vi kan jo nøjes med at sige, hvad er de 2 vigtigste ting for dit parti, hvis I bliver siddende i Naalakkersuisut? Mange tak for spørgsmålet. Meget spændende. Og vi har faktisk mange forskellige mærkesager. Men en af de vigtigste er at forbedre forholdene i folkeskolen. Det er der, vi skal bygge mere på, således at vores unge går bedre ud i samfundet, mere rustet til at kunne videreføre deres uddannelse, så vi ikke mister og taber alt for mange unge, som vi gør nu. Det er uacceptabelt, at vi simpelthen taber alt for mange unge. Vi ved også, at mange unge søger mange uddannelser, men der er ingen pladser nok til at tage ansøgerne. Så vi må gøre noget ved. Alera, hvad er det vigtigste for Siumut? Vi har mange vigtige punkter, som ingen af dem er vigtigere end de andre. Men selvfølgelig er der visse ting, som er mere aktuelle og sætte fokus på end andre. Og Siumut går til valg på, at vi vil kræve, at der i vores råstoflov står et minimum tal på, at Grønland har krav på royalty på råstoffer. Det er 100% sikkert. Hvor stor skulle den royalty være? Fordi vi synes, 10% er et godt udgangspunkt. Og så kan man altid forhandle selskabsskatten nedad. Og derudover så mener vi også, at vores økonomiske sømilsgrænse på 200 sømilsgrænse, den skal optimeres, den skal bruges meget mere optimalt, end det gør i dag. Det nytter ikke noget, at vores fiskerimuligheder skal indskrænkes mere og mere, hvorimod vi har et kæmpe stort stykke havområde, som er inden for vores egen økonomiske zone, som ikke bliver brugt. Vi vil gerne udvide det område. Derudover så vil vi også gerne indføre det var vist 2, tror jeg. Var det ikke? Tredje ting, det er, at politikken inden for, hvordan man udliciterer byggeprojekter, skal laves om. Det er en af vores mærkesager. Det skal ikke foregå på totalentrepriser, men det skal foregå på fagentrepriser. I må også vælge 3. Malina Abelsen, hvad er IA's 3 aller heldigste ting? Ja, men vi har selvfølgelig også rigtig mange emner, men jeg vil nok sige, at en ansvarlig politisk planlægning er nok noget af det vigtigste for Inuit Ataqatigiit. Vi har vist ansvarlighed de sidste 4 år, og det vil ikke være fair, hvis vi sagde til vælgerne, at det ikke er det vigtigste, for det er det, der skal give råd til velfærd fremadrettet. Og det leder jo sådan set til det næste, og det er, at der er flere, der skal i arbejde. Der skal være flere, der kommer ud og bidrager med skattekroner, og vi skal have noget vækst. Og det er derfor, vi har været så glade for, at storskala-loven er blevet til noget, fordi at det er nødvendigt, at vi kommer over den elv. Og derfor så er nye arbejdspladser. Og det sidste, jeg nok vil sige, som vi har fremhævet, det er uddannelse, så vi sikrer, at vi bliver aktive i ny industri.
at vi ikke bare bliver netop, som det bliver sagt, tilskuere, men at vi bliver aktive medspillere, og det kræver opkvalificering og uddannelse. Og så vil jeg bare lige sige til det med royalties, jeg kan godt huske, da Siumut kom og sagde, at vi skulle have 10% på olieefterforskning og lovede 332 millioner i kassen til sidste år. Jeg siger bare, hvis jeg havde lyttet til det, så havde jeg stået og manglet 332 millioner i kassen i dag. Så lad os være realistiske og love, at vi er ærlige, når vi melder ud, hvad der kan lade sig gøre. Jens B. Frederiksen, Demokraterne. Altså for Demokraterne, der er det utrolig vigtigt, at vi får velfærd i samfundet. Derfor så går vi går til valg på velfærd, vækst og identitet. Men inde i velfærdsområdet, det har vi talt en del om, det omhandler meget uddannelse. Men for at der kan komme velfærd, så kræver det rigtig, rigtig meget, at man har et arbejde, at man har noget at stå op til om morgenen, at man kan brødføde sin familie. Derfor så skal vi simpelthen have gang i den her råstofsektor. Det nytter ikke noget, at vi bliver ved med at tvivle på de ting, vi laver. Vi skal have skabt de her ting. Vi skal have givet nogle tilladelser til miner rundt omkring i Grønland. Vi skal have gang i en aluminiumsmelter i Maniitsoq, så der kan komme gang i noget vækst. Det skal i gang, alle de her ting. Og derfor så synes jeg egentlig også, at det er lidt ærgerligt, at der er nogle partier, der tvivler på det, vi laver. Vi har hørt meget fra Siumuts side, at man ønsker at ændre i storskalaloven. Det er det første, man vil gøre, hvis Siumut de kommer til magten igen. Og begrundelsen er, at man ønsker royalties på det her. Men rent faktisk så er det sådan, at royalties, det er noget, man taler i råstofloven, og ikke i storskalaloven. Og derfor kunne jeg faktisk godt tænke mig at spørge Siumut om, hvad er det præcis, som I ønsker at ændre i storskalaloven, hvis I vil have den ændret? Vil I have en hurtig kommentar på det? Ja. For det første omkring royalty, det vil jeg lige sige, at der er en mulighed i den nuværende råstoflov. Men det er kun en mulighed, og den er meget vagt og bredt formuleret. Det vi vil have, det er, at procentsatser for diverse mineraler får jo bestemte procentsatser. Hvis vi skal forhandle for hver projekt, så bliver vi afhængige af den enkelte persons forhandlingsevne. Det vil vi væk fra. Vi skal ikke være afhængige af enkelte personer, om vi får royalty. Så det skal være en fast royalty? Det skal være fast, og så ved mineselskaberne også på forhånd langt ud i fremtiden, hvad de skal betale. Men hvad siger du til Demokraternes kritik? Omkring storskalaloven, der er sådan noget som inspektion på en byggeplads. Det står der ikke noget om, at vi har ret til at komme, for eksempel en af selvstyret bevilget person, må komme og inspicere, tjekke deres licenser, og hvis ikke det lever op til kravene, at vi skal have mulighed for at tage licensen fra dem, indtil at tingene er bragt i orden. Det mangler der. Okay. Vi skal lige videre til Adasut der. Hvad er jeres vigtigste mærkesager? Vigtigste mærkesager? Vi har selvfølgelig mange, ligesom alle andre, men vi prioriterer erhvervslivet meget kraftigt. Det er nemlig dem, erhvervslivet, der skal sikre vores velfærd fremover. Uddannelse og uddannelse. Folkeskolen satser vi på, og så selvfølgelig inden for fiskeriet satser vi kraftigt på. Vi vil arbejde for at få indført fuld rentefradrag, sådan at folk, der ønsker at eje deres hus, bolig, skal have den fulde ret. Vi skal stimulere, at folk bliver ejer i deres hus, sådan at det offentlige forsørgelsespligt, den bliver formindsket så hurtigt som muligt. Vi stopper lige her, fordi vi går videre i teksten. Der er kommet flere spørgsmål, og her kommer et fra Brita Mortensen. Hun spørger, om der er nogle partier, der vil arbejde for at nyuddanne Danmark, såsom læger, som har fået børn, at man kan tildele for eksempel institutionspladser med det samme, så de kan komme hjem og bruge deres uddannelser herhjemme. Vi har brug for dem. Jeg tror, jeg tolker det sådan, at der er en del af vores begavede ungdom, der tager til Danmark for at få en uddannelse, men bliver i Danmark, fordi vi har lidt problemer med institutionspladser, måske med folkeskolen osv. osv. Og det er jo et stort problem for Grønland, at en del af vores intelligentia, kan man vel kalde det, bliver hængende i udlandet og ikke kommer hjem og bruger deres kompetencer her i landet. Er det noget, Siumut har tænkt på? Hvad kan man gøre ved det? Siumut har faktisk arbejdet for i mange år, at vi får hjemtaget de veluddannede grønlændere. Her et eksempel. Siumut har været i dialog med Avalak
Avalak er meget fremme i medierne i nutiden. Avalak er genopstået på en mere sober måde, og er meget for, at alle studerende i Grønland bliver hjemtaget. Og vi har nogle problemer omkring, at når vi siger, at vi skal uddanne os, og så når vi egentlig er færdige med vores uddannelse, så har vi ikke pasningsmuligheder. Det vil vi gerne arbejde for i Siumut, at vi får en mere lempelig tilgang fra de veluddannede til, at vi får dem ind i vores samfund igen. Der er faktisk artikler i aviserne i dag, som viser, at en ung læge kan ikke komme hjem til Grønland, fordi hun ikke kan få pasningsmulighed. Det vil vi gerne finde løsning på i Siumut. Så det er sådan, at man er klar med måske nogle specielle forordninger for veluddannede, så vi kan sikre, at de kommer hjem? Jamen altså, alt andet er spild af penge, hvis vi ikke tager af vores veluddannede, at de får lov til at komme hjem til deres hjemland for at arbejde, når vi har betalt for deres uddannelse. Hvordan kunne man gøre det? Jamen, så kan vi finde løsninger på. I dag har vi eksempler på, hvor mennesker, som har her i landet har problemer på social måde, retter henvendelse og bliver ved med at presse på, indtil man får pasningsmulighed for, at man kan få passe sit arbejde. Her der har vi et helt konkret, som vi i mange år har kæmpet med, og det vil vi gerne løse problemer på i samarbejde med Avalak. Hvilke løsninger, der kan være bedre for at få hjemtaget de veluddannede grønlændere. Har IA tænkt over det her? Det er et stort problem, at flere af vores unge veluddannede bliver hængende i Danmark. Der har vi i hvert fald. Og jeg tror også, det handler om at gøre det ikke kun med dagplejeområdet. Os, der har haft børn i sort dagpleje, ved jo godt, hvor belastende og stressende det er at rende rundt fra dagpleje til dagpleje. Men det er jo også bare lige at erkende, at måske skal samtalen ikke tages med Avalak, måske skal den tages med kommunerne, hvor ansvaret ligger. For det er jo sådan set dem, der har ansvaret for daginstitutioner. Så det vi vil gøre, det er, at vi vil i samarbejde med kommunerne forsøge at få løst det her problem og sige, hvad er det så, der skal til? Hvad er det, kommunerne peger på, der skal til for, at der er en pasningsgaranti? Vi går til valg på, at der bliver skabt en pasningsgaranti, men vi bliver bare nødt til at sige, at det skal foregå i samarbejde med kommunerne, som har det her område. Så vi er realistiske, og vi går ikke ud og siger, at vi kan løse det fra dag til dag. Men vi vil også gerne sige, at der er også nogle andre ting, der gør, at man har lyst til at vende hjem. Det er blandt andet sådan noget som boligforhold, og at man føler, at man er velkommen der, når man kommer hjem. Og det er en af de ting, vi kigger meget på. Demokraterne, har I også en plan? Vi har en plan, ja. Det er vigtigt for os, at vores studerende fra Danmark, eller dem, der er i Danmark, at de vender hjem og yder en indsats sammen med alle os andre. Jeg kan ikke lade være med at stå og smile lidt, fordi jeg synes, det er lidt spøjst, at de to forrige partier havde faktisk en mulighed for at skabe et flertal for, at vi fik en pasningsgaranti for et par måneder siden under efterårssamlingen, hvor demokraterne fremsatte punktet. Så siden pipen har fået en anden lyd, så glæder jeg mig til at kæmpe endnu mere for det, når demokraterne kommer ind i Tsjartut igen. Fordi men vi en havde pasningsgaranti er jo vel ikke, det er jo ikke nok. Det er måske en ting. Der er vel også, som IA er inde på, et boligforholdsproblem. Der er vel nogle flere problemer, der gør, at det er mere attraktivt at bosætte sig i USA eller i Danmark. Jamen, det er vi da også fuldt ud bevidste om. Det er derfor, der bliver bygget rigtig meget over det hele. Og man kan jo ikke lade være med at bygge boliger der, hvor det er mest hensigtsmæssigt. Og det er det, vi gør. Og det er det, vi får ballade for konstant. Er der slut enig i, at boliger og pasningsgaranti måske er vejen frem, hvis vi skal hive nogle af de veluddannede tilbage? Det er i hvert fald en af måden at gøre det på. Når vi siger, at man skal uddanne sig, og så skal man gerne komme tilbage. Men når man har den tanke, at man skal tilbage, så vil man også, hvornår man kommer tilbage. Så må man sikre sig, at der får bestilt pasningsplads, enten snakke med sin kommende arbejdsgiver om bolig, børnepasningsmuligheder, så forudsigelighed. Det med at forfordele, det er vi ikke meget for, men
når vi har dem tilbage, så kan det være en af måden at gøre det på. Men det er vel et reelt problem, at lige præcis de veluddannede mennesker, vi har så hårdt brug for til at både at styre og lede og tjene penge i det her samfund, at de bliver væk? Ja, så der er vel brug for at gøre noget ekstraordinært. At de kan komme ud til kysten også, ikke kun til Nuuk. Så mulighederne skal undersøges og gøre dem attraktive. Forudsigelighed med hensyn til, hvor man vil hen, og så arbejde efter det. Kadus Rashid, har I en idé om, hvad skal der til, og hvordan kunne man eventuelt gøre det? Altså, vi skal også erkende en gang imellem, at vi ikke har gjort nok for at tiltrække de unge, veluddannede unge tilbage til Grønland. Og det er så meget, som Siumut sagde, at de har arbejdet i rigtig mange år for at få dem ud. Men der er bare ikke sket så meget. Vi mener fra Kadusrati-partiet, og det har vi også skrevet i vores valgprogram, at vi må gøre noget ekstra for at tiltrække de unge tilbage. Vi kan eksempelvis gøre lettere muligheder for brugelig børnepasning og eventuelt skattelettelser for dem. Og måske også kan vi snakke om at lave en ordning om tilbagebetaling af studielån, således at det bliver mere attraktive og meget bedre forhold for en hurtig kommentar fra IA. Ja, tak. Ja, det er faktisk noget, som en af vores dygtige kolleger har taget op, og det kræver faktisk en lovændring, at man kan skrive sig op på en venteliste. Så det er faktisk forkert det, at Dasut går ind og siger om det her, fordi det vil gøre ved at ændre på loven, så man kan blive tilskrevet på en liste på en daginstitution. Ja. Siumut, I får lidt klø her, for I også har haft magten i en del år og kunne have gjort noget. Har I også sovet lidt i timen? Jeg vil bare lige sige omkring med kommunerne. Det er selvfølgelig kommunerne, som skal finde nogle løsninger, men vi i Siumut synes også, at vi skal inddrage borgerne, finde en løsning sammen med dem, og det gør vi ved at samarbejde med Avalak. Skal det altid være politikerne, der finder løsningerne? Borgerne har måske også nogle gode idéer, Avalak har måske nogle gode idéer. Det siger vi i Siumut. Vi samarbejder med borgerne. Har vi været gode nok til at lytte til de studerendes ønsker? Jeg tror, at alle partier har talt med Avalak. Det er ikke ret lang tid siden, vi sad og talte med dem i mange timer, så det glæder mig, at I også har talt med dem. Men det, som jeg synes, der er vigtigt her, det er også igen at holde sig til, hvad er fakta. Nu sagde Juliane det omkring, men det kan ikke lade sig gøre at blive skrevet op i Danmark. Men noget, der også er fakta, det er faktisk, at vi her i koalitionen, der har vi rent faktisk bygget rigtig, rigtig meget. Vi har i 2011 for eksempel, der i brug tog vi mere end 400 boliger. Det er historisk højt antal. Men med den kæmpe boligmangel, der var i forvejen, så er det altså ikke bare noget, man gør sådan her. Og der bliver bygget almene boliger i Ilulissat, i Sisimiut, i Qaqortoq og i Nuuk. Og det er faktisk første gang i 20 år, at der bliver bygget almennyttige boliger. Så Anton Frederiksen får lige muligheden for at komme med en yderligere kommentar. Ja, tak. Altså, det er simpelthen en nødvendighed, at vi gør ekstra for at tiltrække de unge tilbage. Vi kan eksempelvis nævne, når vi i kommunerne og i selvstyret ansætter folk udefra, så sørger vi jo allerede for, at der bliver skabt boliger og børnepasning til de ansatte. Hvorfor kan vi ikke gøre det for vores egne uddannede folk, der gerne vil tilbage til? Og det synes jeg, vi må fokusere mere på. Skal jeg da slutte lige hjem og kigge lidt ekstra på reglerne, eller hvordan? Ja, jeg har lagt mærke til, at IA'en og demokraterne, de bruger hammeren. Men det er derfor, vi stiller op for at gøre tingene om anderledes, for det er ikke statiske. Det skal kunne bevæge sig. Det er derfor, vi stiller op for at gøre tingene bedre end dem. Man skal også huske på, at det ikke kun er de uddannede, eller dem, der tager uddannelse i udlandet, der har behov for børnepasning. Alle de personer, der bliver uddannet her i Grønland, det mangler også institutionspladser.
studerende, de mangler institutionspladser. Det er ikke kun dem, der er i udlandet, der mangler pladser. Der er mange, der mangler institutionspladser. Det skal vi huske på. Meget fint. Vi stopper her for at prøve at se, om der er nogen i publikum, der har et spørgsmål. Der sidder en herovre. Skal jeg lige høre, er der hul? Det er der. Kan du lige sige, hvad du hedder? Kader Frederiksen. Jeg har et spørgsmål til alle partierne. Vi har hørt flere gange, at løfteområdet for miljø, indringsanlæg, det skal nedlægges. Jeg vil gerne spørge partierne, hvem vil nedlægge løfteområdet for miljø, indringsanlæg, og med hvilken begrundelse? Er det rigtigt, Anton Frederiksen? Er den på vej til at blive nedlagt, og hvorfor? Jeg må erkende, at jeg på intet tidspunkt har ønsket ytre om at nedlægge landsstyreområdet for miljø og indlandsanlæggene. Netop fordi der er utrolig mange sager, som simpelthen er sakket bagud og bliver behandlet. Vi kan eksempelvis nævne, at en af de vigtige sager, som har stået og blevet syltet i mange år, miljøoprydningssagen over for Dundas, som jeg i den tid, jeg var inden for området, har behandlet, er, at der nu er indgået aftale med den danske stat om oprydning af Dundas, hvor vi har indhentet tilbud på 40 millioner kroner, som den danske stat skal betale. Er det en anden, at det skal nedlægges? Har der været tale om det? Jeg har heller ikke hørt det. Departementet ikke nedlægges. Miljø er vigtigere end på noget andet tidspunkt, særligt hvis vi går ind i en ny industri. Så tværtimod, så skal miljø styrkes. Og det man måske kan have troet, det var, at man sagde, at man nedlagde miljø, men det er ikke det, man gør. Det, der har været i pressen, det er, at man ønsker at adskille miljødelen fra råstofdelen, sådan så miljødelen bliver mere uafhængig og kan gå ind og varetage miljøets interesser og give input fra miljøets side, sådan så de to ikke ligger sammen. Og det er faktisk en meget vigtig ændring, som vi har gjort, som styrker netop miljøet, eller tilsynet miljøet. Jeg tror, det er svar på dit spørgsmål. Det er ikke ved at blive nedlagt, så skal vi ikke hoppe videre til et spørgsmål mere. Der sidder en herovre. Hvad hedder du? Mit navn er Ivalie Jensen. Jeg er studerende. Jeg har et spørgsmål om klippekortsystemet i Danmark. Der har lige været Renderup-udsendelse om min datter i Danmark, der sidder i klemme, fordi at Inatsisartut har vedtaget, at per 31. december skulle de grønlandske studerende overgå til det danske SU. Det er også helt i orden, men I har slet ikke tænkt over de studerende, som sidder i klemmen, som min datter, for anden måned i træk ikke har noget løn. Ingen studieordning, og hun er ved at blive sat ud af sin lille lejlighed. Hvad har I tænkt jer at gøre ved det? Hvis I havde klippekortsordning, så havde mange af jer, der er røget for længe siden. Og vil I stå op her frivilligt? Er det fordi, hun har holdt pause, eller er stoppet? Hun har ikke holdt pause. Hun har fortsat. Men der er et eller andet i systemet, der siger fra den danske SU, at hun desværre ikke kan få SU. Og hun har søgt Grønlands hjemmestyre via den grønlandske hus. Hun har dags dato ikke fået nogen svar fra jer. Så hvis I havde jeres klippekortsystem som Inatsisartut, vil I også stå uden løn og forsvare den grønlandske befolkning? Det vil vi, jeg ved ikke, om Jens B. vil lægge ud. Jeg tror selvfølgelig, hvis der er nogen, der er kommet i klemme i et system, og især i et skifte, så er det selvfølgelig sådan, at folk skal behandles ordentligt. Nu kender jeg ikke den konkrete sag, men det er selvfølgelig ikke rimeligt, at folk de ikke får svar på de henvendelser, som de har, hvis det er det, der er tilfældet. Selvfølgelig skal det behandles, og selvfølgelig skal det behandles inden for den givne tid. Og jeg vil sige det på den måde, jeg har ikke været klar over den problematik, som du nævner her, men det er da helt klart noget, som vi bør kigge rigtig meget på i forhold til en sådan overgangsfase. Fordi alt i alt, så tror vi, at det er en rigtig god idé
for de grønlandske studerende, at de kommer over på dansk SU, så længe at vi sørger for, at de har muligheden for at komme tilbage hertil. Det får de faktisk flere penge imellem hænderne på. Det kan være svært at tage den helt konkrete sag, men det er jo rigtigt, at de studerende i Danmark, de grønlandske studerende, er overgået til dansk SU. Er det godt eller skidt, ifølge Siumut? Jamen, det er et spørgsmål om, når man er gået over til dansk SU, har man været forberedt nok fra naalakkersuisuts side, da man foreslår det her? Fordi nu er der oprettet en student, der er kommet rigtig på grund af en eller anden lovgivning, man ikke har været opmærksom på. Eller hvad er årsagen? Hvorfor har man ikke sikret sig, at alle, før det gik over, vil få studiestøtte? Man har ikke gjort sit hjemmearbejde godt nok. Nu har vi studerende i Danmark, der måske ikke kan forestille, fordi de ikke får studiestøtte. Har I ikke gjort jeres hjemmearbejde godt nok, Melina Abelsen? Jo, selvfølgelig har vi det. Jeg vil ikke stå og kommentere på enkeltsager, men jeg vil sige, at da vi meldte ud, at ingen skulle stå ringere, så er det det, vi står ved. Jeg kan ikke kommentere, jeg kender ikke den enkelte sag, og selvfølgelig skal man reagere på de henvendelser, der kommer. Så jeg kan jo kun sige, at vi må tage til efterretning, at der findes i hvert fald en studerende, som er kommet i klemme i det her system, og det skal tages alvorligt. Flere studerende, som det bliver oplyst, og det skal tages alvorligt. Der er en klippekortsordning, der betyder, at man fremover skal være hurtigere. Der er vist et fjumreår, der er stoppet med at eksistere. Er det godt? Vi har gjort det sådan, at vi har sagt, at man overgår til dansk SU. Der, hvor man kommer i klemme, der skal man søge om dispensation, som vil gives. Man bliver ikke stillet ringere, og det er det, vi har sagt hele tiden, og det må det, vi lever op til. Mere kan ikke komme ned i sagen. Også synes, det er en god idé, at det er overgået til dansk SU? Nej. Vi synes, at de ting, vi har hjemtaget, dem skal vi beholde. Vi drøfter mere end gerne, hvor meget vi kan forbedre de uddannelsesstuderendes vilkår, også lønmæssigt. Så derfor... Men er det ikke rigtigt, at det jo faktisk nu er den danske stat, der betaler en millionregning, som i hvert fald før lå i Grønland, så de har overtaget en del af regningen, plus at så vidt jeg forstår, får de studerende ovenikøbet flere penge nu, end de gjorde tidligere. Nu er det også derfor, at vi sidder i suppedagen der, ikke? Fordi altså, jeg ved godt, at de får lidt mere, måske 1.000 kroner mere i løn, efter det var overgået. Men vi fra det syd, vi har det princip, at de ting, vi har hjemtaget, dem skal vi bearbejde, i stedet for at give dem videre igen til Danmark. Så vi drøfter gerne, at vi får den hjemtaget igen, så vi i fremtiden undgår disse Anton Frederiksen, er det en god idé, synes du? Altså det er selvfølgelig noget, vi i Kandidatpartiet har støttet op omkring den nye ordning. Men når der er tale om et område, hvor nogle af eleverne eller uddannelsessøgende var kommet i klemme, der synes jeg er noget forhold, som i hvert fald skal bringes i orden. Også for folk, der skal på uddannelse på et kortere tid end 1 år, burde indgå i den her ordning, således at der ikke er nogen, der kommer i klemme. Vi når lige et spørgsmål mere. Er der en, du er klar derovre? Bliver det dig? Hvad er dit navn? Jens Peter Pars fra GA Lulisel. Og jeg har følgende spørgsmål. Jeg indleder lige. Nu er der allerede gået 4 år. Her i Rajsutto Kommune mangler de selvstændige erhvervsdrivende bygge- og anlægsopgaver. Vi har aldrig nogensinde haft så stor boligmangel. Vi har meget stor arbejdsløshed. Inden for de sidste 4 år er vi gået 50% tilbage i antal ansatte inden for bygge- og anlægsområdet. Disse 50% svarer til over 100 medarbejdere, og tallet er kun for byen Ilulissat. Ja, der stiller op til landstingsvalget. Hvis I kommer ind, hvordan vil I på en mere retfærdig måde fordele bygge- og anlægsmidlerne for den næste 4-årige periode? Tak. Fint spørgsmål. Jens B., den tror jeg, vi skyder over til dig. Har vi været gode nok til at få Ilulissat eller de andre byer nu med ind i de her boligbygningsplaner, I har lavet? Jeg synes, at man skal ind og se på alle byggerier her. Der bliver jo ikke alene talt om boligområdet.
men der bliver også foretaget byggerier. Som jeg sagde før, så er det mere omkring 67% af midlerne, som anvendes uden for Nuuk. Det, der er spørgsmålet her, det er meget ofte, at der er flere forskellige hensyn at tage. Nu skal vi for eksempel i gang med at bygge en ny skole her i Ilulissat. Der er afsat en masse midler til det, der er afsat en masse ekstra midler til det. Og der er det utroligt vigtigt, at vi går ind og ser på, hvad er det for nogle hensyn, som vi gerne vil tage. Vi vil selvfølgelig gerne tage hensyn til beskæftigelse og de lokale virksomheder, men det vi ikke skal glemme, det er, at der også er nogle borgere, som er på Attuarfik Mathias Storck i øjeblikket, hvor børn bliver syge, hvor lærere de er langtidssygemeldte, og hvor andre medarbejdere de også har det skidt. Derfor drejer det sig om at få den færdig så hurtigt som overhovedet muligt. Der, hvor vi faktisk har været inde og lave nogle ændringer i den her valgperiode, det trådte faktisk i kraft sidste år. Det er, at vi har ændret i tilbudsloven, så det ikke kun er den billigst mulige, som vi tager, men også at vi kan gå ind og tage samfundsmæssige hensyn. Det vil sige, hvis vi for eksempel hiver den ud i totalentreprise, så kan vi sørge for, at det bliver et parameter, hvor mange lokale underentreprenører man bruger, hvor mange lærlinge man har, og hvor godt det i det hele taget er for nærområdet. Så derfor så har vi været inde og lave nogle lovmæssige tiltag, så vi ikke begår de samme fejl, som man begik, da vi for eksempel begyndte at bygge vandkraftværk. Hvis byggebranchen i den grad bløder i et by som Ilulissat, så er der vel noget, der ikke fungerer? Yes, bestemt. Og der er også en ting, som demokraterne faktisk ønsker i den næstkommende valgperiode. Det er at gå ind og kigge på hele kommunalreformen. Også i forhold til, at der mener vi også, at Indenrigsdepartementet er meget, meget berettiget. Fordi vi skal ind og kigge på og have en evaluering af, hvordan er det gået med kommunerne. Fordi der, hvor det bløder allermest, det er faktisk, når kommunerne ikke afsætter midler til anlæg. Det gælder både syd, nord og flere andre steder. Fordi vi afsætter faktisk rigtig mange midler, men for kommunernes vedkommende, der er det gået ned. Og det må vi ind og kigge på. Hvorfor er det det? Er der nogle ting, der skal forbedres? Er kommunegrænserne rigtige? Hvordan skal vi ind og kigge på det her? Og der mener vi helt klart, at vi skal ind og have en klar evaluering af det og en undersøgelse på det. Har vi været gode nok til at sprede bygge- og anlægsopgaverne ud, når vi hører, at det alligevel står så grelt til, som det gør heroppe nordpå? Det er jo vigtigt at sige, at vi jo blandt andet med finansloven 2013 har afsat byggeri til en ny skole, fordi det er strengt nødvendigt at få en ny skole for de elever. Og vi må tage udgangspunkt i dem, der skal bruge byggeriet. Og for os er det altså vigtigt, at nu bliver der bygget en ny skole. Og det vil selvfølgelig give noget beskæftigelse. Men for os er det vigtigt at tage udgangspunkt i, hvor er behovet. Og det er altså det, som vi må vægte allerhøjest. Samtidig så har vi også et forslag om, at boligbyggeri, i stedet for, at vi sidder i Inatsisartut og bestemmer, hvor boligerne skal være i de enkelte kommuner, så siger vi noget andet. Så foreslår vi, at rammen går ud til kommunerne, og de derfra kan sidde og tage den interne diskussion af, hvor det er bedst at bygge i deres kommune. Måske er det ikke nærliggende for os, at vi skal sidde i Inatsisartut og bestemme, hvor boligbyggeriet skal være i den enkelte kommune. Man kunne godt forestille sig, at kommunalpolitikerne havde meget mere fingre på pulsen i forhold til, hvor er der behov i de enkelte kommuner. Hvad siger Siumut til det her? Jo, det er et meget interessant spørgsmål, som Jens Peter Pars stiller. Og Jens Peter Pars er en af store entreprenører her i byen, og har været det i mange år. Og når det bliver sagt fra GIA, at de sidste 4 år, der har det stagneret med arbejdsløshed, og 50% af deres ansatte er blevet arbejdsløse. Det, som vi ser, det er, at man bygger og bygger i Nuuk, og de renoveringsprogrammer, som man har igangsat i samfundet, nedrivning af blok P, og dem, der boede i blok P, skulle ud i de nye boliger i Ringerbrud. Men det, vi ser, og fakta er i dag, at der er mange af boligerne i Ringerbrud, som ikke er beboes, fordi de er for dyre. Og det, vi ser i kommunerne, yderkommunerne, det er, at arbejdsløsheden har været stødt stigende i de sidste 4 år. Men som Naalakkersuisut sagde, det gælder om at bygge boliger der, hvor de gør størst mulig gavn. Er det ikke det, der er sket? Jo, men vi mener, at de midler, der er afsat til kommunerne, det har været stagnerende i de sidste 4 år. Og nu siger man, at man skal til at bygge skoler i skolen her i Mathias Storck, og den har været på programmet i mange, mange år, hvor der ikke er nogen, der har gjort noget ved det. Og først nu her i den sidste regeringsperiode, så har man lyst til at investere.
det synes jeg, det er... Anton Frederiksen, er det her, har vi naalakkersuisut været gode nok til at delegere ud med bygge- og anlægsopgaver, eller er det også en af de ting, som du vil formulere, at man må indrømme, at der er ting, man kan gøre bedre? Altså, det må siges, at det her bør det også gøres meget bedre. Men vi skal til gengæld også tænke på, at byggeri af almindeligt nyttigt boligbyggeri i de 4 største byer har været stoppet i meget, meget lang tid. Faktisk i næsten 20 år, før der er blevet skabt en ny ordning, hvor der nu er i gang sat boligbyggeri af almindeligt nyttigt byggeri. En af problemerne er, at blandt andet her i Ilulissat er, at andelsboligbyggerier og hvor private har deltaget i byggeri, faktisk fra starten af 2000-tallet og op mod 2010, den har faktisk kørt rigtig godt indtil de private ligesom er med det. Men det, man ikke har været opmærksom på, er, at i den tid, hvor andelsboligbyggerierne ligesom er begyndt at stoppe, så har man ikke taget fat nok på, at der ligesom kontinuerligt skal bygges, også her i byen. Det, vi foreslår blandt andet, er, at netop for at løse det her problem, at kommunerne får lov til at kunne etablere ejendomsboligselskaber, således kommunerne fremover også bedre selv kan foretage yderligere byggerier, i stedet for at ligesom kunne være afhængige af landskassen. Hvad siger Atassut? Har vi været gode nok til at sprede bygge- og anlægsopgaverne ud til... Han tager den første til. Desværre slet ikke. Og jeg kan egentlig godt virkelig forstå spørgsmålet, fordi det er netop problemstilling, som vi har råbt op de sidste 4 år. Og nu synes jeg ikke, det er en god idé at give kommunerne skylden på, at det ikke har slet ikke været gode nok til at bygge og så videre. Det synes jeg ikke er på sin plads, som koalitionen prøver at fremvise. Vi har mistet selvstændige erhvervspladser, eller erhvervsfolk her i Nordgrønland, rigtig mange. Og ud fra det, der begyndte, at som vi tidligere her i aftes drøftede omkring den restgruppe, som vi drøftede de unge, som vi tabte. Det er netop nogle af dem, eller i hvert fald mange af dem, som gik rundt og manglede praktikpladser, folk, der blev arbejdsløse. Det er netop de, som Atassut har råbt op omkring de sidste 4 år til døve ører. Så vi skal i gang med at sprede byggeriet i yderkanterne, altså i bygder. Der lyder en vis kritik af, at I ikke har været gode nok til at komme ud alle steder. Jeg synes også, man skal holde sig til, hvad har man været med til at tilkendegive af ting og sager. Vi havde en boligredegørelse på forårssamlingen, hvor blandt andet Siumut også var enige i, at huslejerne de skulle op på et niveau, sådan så der var penge nok til periodisk vedligeholdelse. Så vi ikke begår den samme fejl, som man har gjort tidligere, at man lader boligerne forfalde, at vi passer på vores boliger. Og det har Siumut i Inatsisartut helt klart tilkendegivet, at det vil de godt være med til, fordi der er fornuft i det. Det vil også i sig selv være med til at skabe nogle arbejdspladser. Når vi taler om overflytning af boligområdet til kommunerne, så skal man altså passe meget på, at det skal være meget gennemtænkt. Fordi det nytter jo heller ikke noget, at vi bare tager midlerne og fører over til kommunerne, når vi samtidig har ca. 6.500 boliger, som enten skal renoveres eller som skal saneres. Og så står selvstyret lige pludselig med en kæmpe stor byrde. Så hvis der skal ske nogle ændringer på det område, og det vil jeg også gerne være med til, så skal det bare være meget gennemtænkt, sådan så at tingene bliver gjort på en ordentlig måde. Siumut får lige lov til at komme der. Som jeg også hører her, så har der været en lang årrække, hvor I blandt andet sad i regeringen, hvor der ikke blev bygget noget nyt. Der har været opbygget et stort renoveringsefterslæb. At det ikke en af grundene til, at vi står med de problemer, vi står med i dag? Først vil jeg lige sige tak for spørgsmålet fra borgeren. Det, jeg synes, der er lidt mærkeligt, det er, at man bruger 67% af midlerne ude på kysten.
men alligevel har de store problemer heroppe. Det kunne være ret nok at vide, hvordan har man beregnet de 67%. Har man taget vandkraftværket med, til 600 millioner med, eller ikke? Og hvis man har taget den med... Nej, lyder det herfra. Fordi jeg så en beregning, hvor man ville bruge 1 milliard kroner på boligbyggeri og diverse byggerier. Men så fik jeg... beregningen, jeg så, det var, at man ville bruge 700 millioner i en uge, og det er 300 millioner på kysten. Men lad os høre her. Har Siumut ikke spiller ikke selv en rolle i det her? Det er klart. For det første, der har man overtaget til dels færdigfærdige bygninger fra staten for år tilbage. Og det er rigtigt nok, at der har været et efterslæb på det renoveringsbehov, der har været. Vi kan tage eksempler som skolerne, som i mange år har haltet, og så almennyttige boliger har også været problemer i mange år. Det må vi sige, som det er. IA, en hurtig kommentar til her til sidst. Jamen det er bare, at selvfølgelig har man et ansvar. Selvfølgelig er vi glade for, at det social almen boligbyggeri er kommet i gang efter koalitionen har taget over. Og det vil vi fortsætte med, fordi vi ser det som nødvendigt, blandt andet hvis der er nogle unge eller andre studerende i landet, som har lyst til at bosætte sig der, hvor der er arbejde. Det sidste, jeg bare vil sige, det er, at det er jo også vigtigt, at man så er ærlige og sige, at det koster mere at bo i nye boliger. Vi skal ikke stå i den samme situation, som vi står i dag, at vi nu skal til at sanere en masse tårne om 20 år, fordi vi ikke har afsat penge til vedligehold. Så selvom det gør ondt nu, så er det altså nødvendigt, at der kommer penge til vedligehold. Og så nytter det ikke noget, at man springer en lovgivning over og siger, i år vil vi alligevel ikke lige hæve huslejerne. En afsluttende kommentar fra Adda Sut. Tak. Spørgen kom med, det er fakta. Fakta. Vi behøver ikke at snakke om tal og alt det der. De vi ser i byerne og i Nuuk og kranerne og endda i den grønlandske version, at man ikke har hørt et hammer i Uummannaq i 4 år. Det er fakta. Så det er noget, man kan forholde sig til. Og derfor siger vi i Atassut, vi skal sprede anlægsaktiviteterne endnu mere, fordi som de gør, der skaber man behov, fordi du laver de behov og lader befolkningen flytte til store steder, hvor der er byggeri. Det er sgu naturligt nok. Vi skal til at starte ude, sådan at folk de også kommer derud, erhvervslivet kommer i gang. Det bliver det sidste ord for det spørgsmål. Tak for det. Så skal vi allerede til den afsluttende runde, og det bliver sådan, at vi starter modsat, end vi startede sidste. Det vil sige, at det bliver Siumut, der lægger ud denne her gang. I har 1 minut. Værsgo. Tak for et godt møde. Vi i Siumut vil spørge, hvad koster Grønland? Hvad skal vi have for Grønland? Er det en reel risiko, at landet kan ende med at blive gratis? Det er en meget reel risiko, hvis vi udelukkende sætter på selskabsskatter på råstofindustrien. Vi må ind og kigge på og lave nogle fastlagte procentsatser for hver enkelt mineral, der skal udvindes, så vi ikke bliver afhængige af enkeltpersoners forhandlingsevne fra projekt til projekt. Grønland må ikke være afhængig af enkeltpersoners dygtighed til at forhandle. I Grønland der skal vi have nogle klare regler, som er gennemsigtige, som begge parter kan forstå. I Siumut går vi ind for, at Grønland skal ikke være gratis. Tak. Tak til Siumut. Så er det en afsluttende bemærkning fra IA. Ja, vi vil gerne sige tak for et godt vælgermøde. Vi vil gerne sige, at vi kommer ikke og lover nogen lette løsninger, men vi siger, at vi gerne vil fortsætte med at tage det ansvar, vi har taget. Og tit i diskussionen, når vi er herinde, så ender vi tilbage ved økonomien, fordi det handler jo om, at der er råd til at bygge alle de steder, vi gerne vil. Og fra Inuit Ataqatigiits side er det bare strengt nødvendigt, at vi kører en sund, fornuftig, ansvarlig finanspolitik, som sikrer, at der også er råd til velfærd fremadrettet. Og det kræver, at vi får gang i noget ny beskæftigelse, og det kræver, at vi får åbnet op for nogle råstofsektor, sådan så der kommer flere i arbejde. Så alt det her med, om der bliver råd til det hele, det afhænger jo virkelig af, om vi strammer ballerne an og får kørt en fornuftig politik. Og vi håber, at valgkampen også vil lægge op til, at man ikke bare lover, men man også siger, hvor finansieringen skal komme fra. Og vi lover bestemt ikke, at der findes en rød knap, der hedder royalty, så vælter det ind med penge. Det er ikke sådan. Vi må tage udgangspunkt i realiteter og forsøge at få så meget ud af det af vores land, som vi overhovedet kan. Tak til IA.
Så er det en afsluttende bemærkning fra Demokraterne. Ja, vi står som sagt over for en kæmpe udfordring som samfund. Jeg synes, det er på høj tid, at vi politikere på tværs, frem for evigt og altid pege fingre af hinanden om, at hvis skyld der er hvad, for hvad, at vi prøver at kigge fremadrettet, fordi det er det, ungdommen vil have. Ungdommen ønsker at høre fremtidsvisioner. Vi kan alle hurtigt blive enige om, at målet for os alle er et økonomisk selvbårent Grønland. Vi fra Demokraterne ønsker at finde nogle fælles fodslag for den kæmpemæssige demografiske udfordring, vi har. Der bliver flere og flere ældre, der skal tages hånd om, samtidig med, at der bliver færre og færre hænder, der skal gøre det. Vi har en økonomisk udfordring, der siger, at vi snart skal til at finde 1 milliard om året. Det er alarmerende, når vi allerede kan se, hvilke erhvervsmuligheder vi har i dag. Vi er nødt til at udvikle råstofområdet, således at vi har uddannet folk til at arbejde der, samtidig med, at de fleste hjemmehørende virksomheder til at beskæftige disse. Så kære venner, stem på Demokraterne. Vi tør, når andre ikke tør. Tak til Demokraterne. Så er det Kadusi Grasiit, partiet. Vi siger også mange tak for et godt vælgermøde i aften. Og der er selvfølgelig mange ting, som vi også har noteret her i løbet af dagen, hvor I, kære vælgere, har bemærket og ligesom sat ind i vores ører, blandt andet hvad angår anlægsarbejde her i Ilulissat, faktisk uden for Nuuk, som faktisk er et kæmpe problem, som vi i Kandidatpartiet er rede til at revurdere, hvor vi blandt andet vil give muligheder for, at der kan blive etableret flere muligheder for at igangsætte noget inden for anlægsarbejde, hvor vi blandt andet har fremsat et forslag om, at der etableres kommunale ejendomsselskaber, således man fremover ikke bare skal alene gå ud fra landskassens anlægsmidler, men derimod, at man samtidig skal kunne indhente flere muligheder for at indhente mere tiltag inden for anlægsområdet. Mange tak for i aften. Tak til dig, Anton Frederiksen. Og så sidst, men ikke mindst, er der Sut. Jo, tak. Vi siger også mange tak for et dejligt vælgermøde her i Ilulissat. Giv Grønland en chance. Giv Grønland en chance for at udvikle sig. Ikke kun i Nuuk. Derfor støtter vi om erhvervslivet i kysten. Derfor støtter vi også infrastruktur. Vi vil gerne få et ordentligt infrastruktur i Grønland, så udviklingsmulighederne kan være der. Det er nemlig forudsætning for, at Grønland kan udvikle. Vi vil skabe arbejdspladser, som alle råber om. Vi kan ikke være bekendt, at vores mange medborgere er arbejdsløse. Vi skal give dem en chance her i tilværelsen, for at de selv kan forsørge sig selv. Vi skal ikke være bange for at tage nogle chancer. Vi skal heller ikke spare os ihjel. At spare for meget, det er stagnation, det er nedgang. Vi vil hellere bruge penge og måske have underskud i finanserne i nogle år, eller 1 eller 2 år, for at sætte skub i tingene, sådan at befolkningen de kommer på arbejde, og det har en meningsfyldt tilværelse. Tak. Tak til alle Sut. Det bliver det sidste ord på vælgermødet i dag. Tak til et fantastisk publikum. Tak til panelet af kandidater. Held og lykke med valget. Og tak til jer seere ude i stuerne. Vi er tilbage igen på torsdag, hvor vi sender direkte fra Sisimiut, og håber, at I der kan blive endnu klogere på, hvem I skal give jeres tillid den 12. marts, når valget finder sted. Tak for nu.